en spejlet for en spejlværende tvind. Jeg står totalt som bare det mod med Line A. Han gør hvad han kan gøre for at Line G og vi. For han er syvet til mit dufte vand. For ingen kan tufte kan åbenbart at han er en gennemset mand. Når det findes klokken 8 lidt som aften skrider frem. Det er mere og mere tilfældigt hvem han prøver på med hjem. Og han forstår dreng at træk vinde. Og han siger en fræk vinde. Røver han med store sko. Han scorede en blik af tændetægt af hans pik. Og vi var hjertepask i landen. Men den holder ikke længe væk, siger prinsessen som i eventyr. Og han forstår det ikke. Hvorfor? Han forstår det. Det er derfor han er sådan. Han får det. Disse disse er for meget hånd. Han blotter på så meget. Men du får han komme ind. Ja, han får alt for. Han står i dansklagsbogen med nogen engelsk sang, som han lærte på et medarbejderkursus en gang. Han langer mad over disken, han har styr på sine tropper. Han vil aldrig føle fede ben og æde mobber. Og han stopper op ad det med at ejer en dag. Vil du fortælle hvad der gælder, hvad han heller vil have? Han hælder små børn, så hans dag kan det blive nok for dig. Og skål! I sin familierestaurant. Han er for stolt af sig selv. Og det er hans mor i Louis og Sige. Hun elsker at fortælle om hendes søn, der er Bossy. Og han bestemmer, gør han, men på en helt almindelig dag. Så skal han både ud med skøn og tørre bordene af. Man burde få store bæns, når ens titel er vist dyre. Men det går bare helt. Han går for det. Det er derfor han er sådan. Han er lidt vise, vise. Han får meget hånd. Han blader på så meget. Men hvorfor han gør det? Ja, han får alt for. Det er rigtig fedt. Han får for det. Det er han sparket på held. Han får lidt vise, vise. Han får meget sig selv. Han får for lidt. Han er det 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 for lidt. Sandsynligvis måske kun den bedste chauffør, der kører fra Hellerup til Valby og fra Valby retur. Men for det meste er han mest af alt pisse sur. Ja, han hælder, når man fæler med sin rejsekort for længe. Betaler man med sædler, får man femmer og i bytte penge. Gamle skort er gamle, kan de ikke komme med. Han er som om han ikke ser hvem der løber afsted. Du skulle sagtens være lidt glad, ja, hvis han ender sparket. Han kan busserne på rådhuspladsen helt ude i mad. Buslinje 1 og 2 og 6 og 8, og så bliver han fed. Og hvad? Han fatter ikke, han faktisk ikke skal. Hvorfor det? Det er derfor, han er skåret. Han får det, lyse, lyse. Han får meget hånd.